Et led i korsets tegn på dit ansigt, bryst, til vidnesbyrd om, at også du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Monique Mærsk. Ser du djævlen og hans gerninger af hans væsen? Får du den fader den mægtige himmel til din skab? Får du Jesus Kristus, som indgår med søn og Herre, som er undfanget i Helligånden, følge af om Maria, Pino Claudius og Jesus, korsfæsten døde og begravet, nedfaret til dødsriget på tredje dag, opstået til døde, opfaret til himles, siddende ved faders den mægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Hvor du vælger min kirke, det hele sammen med syndernes forladelse, kødets opstandelse og det ulige. Så du døbes på denne skyld. Monique Mærsk. Døber dig, faderens, søndens, og Helligåndens navn. Den anden etiket er Jesus Kristi Far, som nu også har kendt dig, der vender Helligånden, skænken og syndernes forladelse, han skænker dig en sin nåde til det evige. Det var altså udgang. Indgang. Og til evigt. Og så vil jeg pakke ud.